Det er også et barn og så. Man har et enkelt barn på et eller andet tidligere forhold. Et barn under 18 år, som skal have mad og tøj og sådan noget. Så der er mange, der har det, som det er så ikke på den måde, men de er så ikke stykke sig på samme måde, som hvis man er en enlig mor på kontanthjælp. Og virkelig ikke, man har nærmest kun 20 kroner om dagen til mad eller sådan noget. Har 50 kroner, det er ikke på samme måde, men de er så også økonomisk presset, selvom man har et arbejde til 25.000. Men så prøv at tænke på, hvis de så i stedet for de havde 25.000, de så havde 12.000, hvis de havde halvdelen, det er så den på kontanthjælp, vi skal så forsøge at overleve bare på halvdelen, jo. Så kan du så se, at hvis dem, som tjener mellem 20.000 og 30.000, og dem, som er i arbejde, som har en løn på omkring 25, under 25.000, de er svært ved at klare sig, hvordan så dem, som har halvdelen, skal klare sig. Ja, så er der så de der flygtningen der fra Ukraine, de får nærmest, hvad er det, 8.800 kroner. Jeg tror altså, at det ikke er netto. Det er altså brutto. Det er 8.840 skatte, altså. Så det kan man jo, altså selvom det var 8.800 ubetalt netto, så kan man jo så dog nok leve af i Danmark. Men jeg tror altså, det er før skat. Det er også dem, som er på de der mellem 18 og 30 år, som er de der lave. Jeg tror, det hedder uddannelsesydelse, så de får ikke kontanthjælp. Man får først kontant det, når man er 30 år eller sådan noget, tror jeg. Nej, det er mellem 18 og 30 år, de får noget, der hedder uddannelses.